lad at klemme ting i den af pige. Ting i min gal og til lige. Har kun gørne ikke at bruge ting af ind. Lad nå ikke at ting i min. Lad at klemme ting i den af pige. Ting i min gal og til lige. Ka pertain na in then o ekajing im kan no na sel kanja ban imbat pi na kwa shara ken pai man sin ndap tang jing ku slai Help.